Go. Ja, goddag, Birte. Hej. Du er så 67 år gammel. Ja. Det kan ikke løbe fra. Og du bor hjemme med din mand i et 2-etages hus. Mhm. Og du har så det her problem med hoften, kan jeg forstå. Ja, min højre hofte, ja. Ja. Den går ud. Og det er især om morgenen og aftenen. Ja, det er om morgenen, kan jeg godt mærke, at jeg lige skal i gang. Sådan lige gå lidt rundt og sådan lige få den varmet lidt op, eller hvad man siger. Og så er det tit om aftenen, jeg har meget store smerter, hvis jeg har haft en meget aktiv dag, ikke? Ja. På ture og sådan noget. Okay. Og hvad så, når du går sådan en tur, gør det også ondt under turen? Det gør en lille smule ondt, ikke så meget, men det er helt klart værre, når jeg kommer hjem. Ja. Og starten, slutningen af turen, er det... Ja, så tager det jo så til, det er sådan tiltagende i løbet af den her gåtur, ikke? Okay. Så hovedproblemet sidder her i hoften. Ja. Helt klart. Ja. Hvor lang tid siden er det så, det her er kommet til? Jamen, hvor jeg rigtig har lagt mærke til det, så er det et par måneder siden. Ja. At jeg synes, jeg har haft især svært ved at gå op ad trappen derhjemme i mit hus. Både op og ned. Og det er simpelthen over i højre hofte, hvor det går galt. Jeg må læne mig ekstra meget til op ad gelænder. Så trappen gør det værre? Ja. Og du har arbejdet som kontor? Ja, jeg er pensioneret kontorarbejder. Jeg har ikke været vant til på den måde at være aktiv. Nej. Hvad med derhjemme? Har du stået for det huslige? Det er mig, jeg laver mad og støvsuger og gør rent. Ja. Det gør min mand ikke så meget. Og du har stor familie, du skal tage dig af? Ja, mange børnebørn, Ja. som tit kommer på besøg. Og dem er jeg også lidt, der er jeg også blevet lidt handicappet, fordi jeg kan ikke lege lige så meget med dem, som jeg kunne engang. Okay. Og det er ret frustrerende for mig, faktisk. Hvordan vil du opleve de her smerter? Altså, hvordan føles smerterne? Hvordan vil du beskrive det? Det er en meget skarp smerte, sådan her. Ja. Det er sådan en skarp stikker, eller sådan, der jeg ligesom træder ned på. Ja. Okay. Det er meget, meget ubehageligt. Meget interessant. Hvad gør det så bedre? Er det... Jamen det er, hvis jeg ligger ned og hviler mig. Nogle gange kan smertestillende også hjælpe, men det er ikke ret meget. Nej, det er sådan, når du ligger i, hvor du ikke har tryk på hoften. Ja, så det er helt klart ved afslappning. Ja, okay. Hvor meget vil du beskrive den her smerte? Hvis nu vi siger fra 1 til 10, hvor vil du så sige, den ligger henne? Det er om aftenen. Ja, fordi det er sådan lidt forskelligt afhængig af, hvornår det er på dagen. Men det er om aftenen, eller når jeg er i gang med, især på vej op ad trappen, der vil jeg sige, det er en 8 stykker. Ja. Har du været opereret i hoften, eller har du haft nogle skader? Nej, ingenting. i hvert fald ikke, hvad jeg ved af. Okay. Så nej. Ja, hvad er så med dine forventninger til... forventer du, at du kommer op og være helt legende igen med dine børnebørn? Det er i hvert fald det, jeg håber på, og det er også det, jeg sådan er motiveret ud mod, at jeg kan fungere en normal hverdag uden smerter, at jeg kan bevæge mig rundt i mit eget hjem og gå op og ned af etagen, uden at jeg kan få smerter. Ja. Og lege med børnebørnene ikke. Ja, det må vi jo så se på. Vi skal jo lige ud og lave nogle undersøgelser, kan jeg så se. Ja. Så må vi se, hvordan det går.